Jamen altså, jeg kendte ikke så meget til konceptet, og mødte op uden de store forventninger egentlig til det, men blev meget overrasket over, altså det, at jeg kunne sidde med, jeg tror der var 15 cirka erhvervsfolk, der i løbet af et par timer grillede enhver form for idé, og virkelig kom med kompetent sparring. Bevares, altså selvfølgelig er der en hel del, man ikke kan bruge til noget, enten fordi viden er forkert eller irrelevant i forhold til det, men altså en 20-25% af det, jeg fik, var utrolig brugbart, og noget, jeg kunne gå hjem og arbejde direkte videre med det. Så det lyder måske negativt, men det er faktisk ret flot, når man tænker på, at jeg har 20 års erhvervserfaring. Alligevel, der var så meget, som jeg kunne tage tilbage og bruge, så jeg var meget, altså det var som, altså lidt ligesom sådan et spa-ophold, kan man sige, på en 3 timer, eller, hvor man bare kunne egentlig læne sig tilbage og så fylde information på. Meget, meget spændende.